Lækker godt. Det er så ondt. Vi har været virkelig rød på mulen. Du er ikke klar. Men lækker godt. Ja. Men nu. Smil fotograf af ham. Det kan være, han godt senere. Han gjorde det altid efter noget tid før der. Hvad nu må vi få ham til at gøre med? Det er ved at bare, han gør det bare, hvis man prikker den på mulen. Altså helt er fuldstændig syg med. Og det ud over hele hans smule. Og vi har sådan lige spor. Og vi har sådan en spor også. Sådan lidt over det hele. Så. Ja. Tak. Vi venter lige lidt og ser, om han gør det. Det gør, når vi nogle gange først efter noget tid. Så. Ej, det er også, når du ligner simpelthen power med. Ja, den der har det ikke smagt endnu, vel? Du er fint. Det kan godt Lækker mule. Lige til at kysse pigerne. Og den stinker bare langt væk af det der lakridsdag. Og prøv at lugte. Lige en bold kamera. Så prøv at vente lidt, så kan vi se, om han gør det. Jeg vil bare gerne have mere. Hop, sag. Ja, nu gør det. Nå, han er så nuttet. Prøv at se, at gøre det igen. Det kan være, han gør det igen. Gør det igen, gør det igen, gør det igen. Gør det igen. Sæt du. Okay. Ja, det kan man. Og så går vi lige over på den anden side, og så smører vi den der på der. Ja. Jeg havde smutter bare klar nu. Altså, den er Vi venter lige. Så Okay. han gør det. I får cirka hentes klokken 5. Okay. Min far han henter mig om 20 minutter. Okay. Så vi kan sagtens nå på kæverne. Det er også skønt. Skal du også lidt det? Jo. Vil du have en sliksning tilbage? Nej, der er overhovedet ikke. Det er ikke så interessant med det. Gør det igen. Gør det igen, Mikkel. Gør du det? Hvad? Ej, det er lidt kedeligt. Jeg skal også op og få fuld. Ja, det kan være lige.